Horoskopet! Er man født mellem den 21. december og den 20. januar, er man stenbuk. Det er karakteristisk for stenbukke, at de altid overdriver temmelig kraftigt, og at de har tilbøjelighed for hypokondri. De mener altid, de er syge, men lever alligevel længere end alle andre. Methusalem var stenbuk. Han blev 900 år, selvom han gik til lægen hver eneste dag. Skal vi invitere en stenbuk herind og se, om det kan være rigtigt? Hjælp, han! Jeg må have luft! Jeg må have luft! Man kan jo ikke ånde her. Hurtigt! Luk vinduet op! Hurtigt! Nej, det er for meget. Det er for meget. Jeg får lungebetændelse. Luk det lidt i. Luk det lidt i. Nej, det er for meget. Det er for meget. Midt imellem. Sådan. Sådan. Det er bedre. Har de det bedre nu? Hvor skulle jeg vide det fra? Er jeg måske læge? Hvorfor står de og holder på deres håndled? Jeg tager min puls, men jeg kan ikke finde den. Hvorfor ikke? Min læge tog den i morges. Sig mig engang, sidder min næse fremad? Hvorfor skulle den ikke gøre det? Jeg kom til at dreje hovedet forkert i morges. Forstår de? 8 gange i træk. Jeg fik det drejet 2 hele omgange. Det lyder temmelig farligt. Ja, det er i hvert fald ubehageligt. Man ved ikke, om man kommer eller går. Nej. Men det var værre endnu, da jeg sad herude i venteværelset for lidt siden. Hvad skete der? Mit hjerte holdt op med at slå i 10 minutter. Det er umuligt, hvis hjertet holder op med at slå i 10 minutter, så ville de være faldet død om. Ja, det gjorde jeg også. Hørte de ikke braget, da jeg væltede? Nej. Nå, men det gjorde jeg, og jeg var endda død. De har virkelig et interessant helbred. Går de ofte til lægen? Ja. Jeg skulle for øvrigt også have været der i går, men jeg kom ikke. Hvorfor ikke? Jeg var syg. Undskyld, men hvad er det, de lige tog i munden? Et termometer. I munden? Ja. Det er det eneste sted, man kan gå med det på gaden. Har man fødselsdag mellem den 20. februar og den 20. marts, og det er jo nu, så er man fisk. En fisk er længe om at tage en bestemmelse. Men når den først er truffet, skal der kun et ord til for at ændre den. En fisk har ingen selvtillid. Den er selvudslættende og vægelsindet. Må vi invitere vores fisk indenfor? Kom ind! Jeg er allerede inde. Undskyld, jeg så dem ikke med det samme. Jeg vidste heller ikke, at jeg var her. Der er aldrig nogen, der lægger mærke til mig. Der er heller aldrig nogen, der hører efter, hvad jeg siger. Jeg siger, der er heller aldrig nogen, der hører efter, hvad jeg siger. Undskyld. Jeg stod vist og tænkte på noget andet. Hvad siger de? Det er lige meget. Tænk ikke på det. Hvad hedder de? Brun. Brun? Ja, de må gerne kalde mig for grøn. Grøn? Jamen, når de nu hedder... Eller sort. Det er lige meget, bare de kalder mig noget. På den måde, ja. Hvor bor de? Musehullet 67. Musehullet 67, javel, ja. Men jeg kunne jo flytte, hvis de synes.
Det er da lige meget. Hvor gamle er de? 39. 39. Ja. Skal vi hellere sige 49? Hør nu altså. Det er virkelig ikke så vigtigt. Det er nærmest noget, jeg spørger om, for vi kan lære hinanden at kende. 59. Sig mig engang, hvad synes de bedst om? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sørme ikke. Ved I hvad, kunne de nu ikke tage den lidt med ro? Hvad synes de bedst om? Lad os nu se. Hvad synes de bedst om? En hund eller en kat? Ja, der er jo et frygteligt vanskeligt spørgsmål. Hvad synes de? Tja, jeg har selv en hund derhjemme. Hund? Men de er jo ikke så nemmere at have med at gøre. Kat? På den anden side, så kan jeg slet ikke undvære den. Jeg kan godt lide sådan at gå små ture med den. Hund? Hvad synes de så? Et hundkat. Hvis man er født mellem den 21. marts og den 19. april, er man vædder. En vædder er kæk, beslutsom, elsker en udfordring. En vædder forsømmer aldrig en lejlighed til at bevise sin overlegenhed. Han er kraftfuld, fremstormende og har en charmerende personlighed, som kan bryde alle skranker, og han er desuden svingende i karakteren. Må vi invitere en vædder herind, så vi kan prøve at finde ud af, om det er rigtigt, hvad der står i horoskopet. Værsgo, vædder, kom frejdigt ind gennem døren. Nå ja, så kom der ind gennem væggen. Intet kan standse mig! Nej, det kunne godt se sådan ud. Hvad var der i vejen med døren? Den stod et forkert sted. Er det meningen, jeg skal gå en anden vej herind? Døre skal være der, hvor jeg har brug for den. Jeg kan ikke lade min kurs diktere af en tilfældig åndssvag dør. Jeg undrer mig over, hvordan der ser ud hjemme hos dem selv. Der er slet ingen dør. Slet ingen? Der er forhæng med lynlås overalt. Hvorfor spørger de ikke, hvad jeg hedder? Hvad hedder de? Peter Skub. Hvorfor spørger de ikke, hvor jeg bor? Og hvor bor de? Hvad kommer det dem ved? Mit hjem kommer ingen ved. Mit hjem er min fæstning. Når jeg er hjemme, så skal jeg ikke have nogen rendende. De har måske en vindebro med lynlås. Hvorfor spørger de ikke, hvad jeg bestiller? Det kommer ikke mig ved. Jeg træder på folk. Det er grunden til min ubeskrivelige succes. Jeg træder på folk. De er ikke bedre værd. Er der ellers noget, de vil vide? Ja, hvornår holdt jeg med at træde på min fod? Det må de meget undskylde. Jamen, det var dog skrækkeligt. Og så sådan en sød lille fod. Nu skal jeg puste på den. Jeg synes, de er lidt svingende i karakteren. De oplever i øjeblikket den anden side af min personlighed, en overvældende charme. Hvad kan jeg gøre for den? Vil de for eksempel have min autograf? Nej tak. Har de nogen familie? Naturligvis en forkuet kone og 3 usikre børn og en manio-depressiv papegøje. Det er dejligt med en familie, man kan træde på. De har en del med at træde på folk. Naturligvis, det er vejen til succes. Jeg har succes, fordi jeg træder på folk. De har fiasko, fordi de lader dem træde på. Nej, hør nu lige et øjeblik. Lige et øjeblik! Hallo, Peter Skub her. Nej, det kan de ikke. Han er i møde. Hvem er det? Hold mund. Kan de ikke se, jeg taler? Nej, de kan ikke. Ring i morgen, eller endnu bedre, sælg deres telefon. De er virkelig meget aggressive. Ja, og nu må jeg videre, hvor jeg trykker deres hånd. På den måde kan jeg lettere komme til at træde på deres fod. Og nu til side. Jeg har endnu 4 godtroende fjolser, jeg skal have trådt på inden frokost. Nu kan det være nok. Der er døren. Det kan jeg ikke tage mig af. Astrologerne hævder, at der, som man er født i tyrens tegn, er man stadig. Tyrene hader forandringer, de er bange for at møde nye mennesker, de er musikalske, de har sans for humor, men de er først og fremmest stædige og enrådige. Må vi bede tyrene om at komme ind? Nej.
Er det vores tyr? Ja. Så kom der ind og sig goddag. Nej, Hvorfor ikke? jeg vil ikke. Hør nu her, vi kan da ikke snakke sammen på den måde, vel? Prøv. Ja, det virker lidt fjollet. Jeg mener, jeg kan jo ikke stå her og råbe spørgsmål, og de kan stå derude og råbe svar. De kan jo ikke høre, hvad jeg siger, jeg kan ikke høre, hvad de siger. Det er da temmelig fjollet, synes de ikke? Hvad? Han er min sanden stædige. Jeg er vel nok stadig. Hvad hedder de? Peter Fjern. Peter Fjern. Fortæl mig noget om mig selv, det er derfor, jeg er her. Hæb lidt. De er temmelig enrådige Det stemmer. og musikalsk. Nej, det var skægt, det passer på en drik. Jeg skriver sange. Ja, så. Jeg har skrevet 200 sange Nå da. i morges. Her er en, de med garanti vil fløjte med på. Du er min skat, du er min tøs. For din skyld gik jeg rundt og frøs. Fløjter de med? Ikke endnu. Den hedder Forår ved Hornbæk. Vil I høre den igen? Nej, tak. Du er min skat, du er min tøs. Hold op! Jeg nægter at være med til det her. Hvis de ikke kommer ind, så må jeg sige farvel. Farvel. Kom nu ind og sig goddag. Det kan jeg da godt. Fint. Kom så herind. Men jeg vil ikke. Den, der er født i tvillingernes tegn, er meget følelsesbetonet, skifter hurtigt fra den ene sindsstemning til den anden, fra sorg til lykke på få øjeblikke. En tvilling kan ikke bestemme sig, har en splittet personlighed. I dette tilfælde, hvor det er en kvinde, ønsker hun det ene øjeblik at være en forbryder, det næste nonne. Kom for sent. Nej, lige til tiden. Jeg er så travlt. Bankede på. Nej. Ida, undskyld. Kom ind. Goddag. Kom, de glæder mig så meget, de vil se mig. Må jeg spørge om deres navn? Det må de gerne. Hvad hedder de der? Annelise. Annelise. Kald mig bare Anne. Anne. Nej. Kald mig Lise. OK, Lise. Nej, ved nærmere eftertanke. Kald mig bare Annelise. Hvorfor nu det? Men det hedder jeg. Aha. Og hvor bor de? Det kunne de lige vide. Jeg giver dem min adresse. Og før jeg vil have det, så står de natten lang og banker på min gadedør og forlanger at komme ind. Og hvis jeg lukker dem ind, så kaster de dem over mig, og jeg kender deres type, Hvorfor råber de om hjælp? Det er bare min lynlås, der er gået op i ryggen. Gider de give den et hiv? Ja, det vil jeg da gerne. Mange tak. Har de det bedre nu? Ja, det har hun. Hvorfor spørger de? Ja, jeg ved ikke rigtigt, men så kunne jeg måske gå videre med et par spørgsmål. Spørg endelig. Der er ikke det spørgsmål i verden, jeg ikke kan svare på. Vil de ikke sidde? Det ved jeg ikke. Hvorfor skal man altid træffe afgørelser? I vil altid afgøre. Alle disse krav, der ustandsigt stilles til en stakkels ensom, forsvarsløs kvinde. De er gift. Det kan de bande på. Ægteskab er ikke noget for mig. Mænd bliver så dominerende. Aldrig så snart er man gift, før de insisterer på at få at vide, hvad man går ud med. Ja, det er der måske noget om. De er forresten meget tiltalende. Er de gift? Ja, ikke rigtigt. For tiden. Er de helt vild med mig? Jeg ved ikke rigtigt. Det her er vist ikke lige tiden til at drøfte den slags. Tiden er rigtigt, det siger mig straks afsted, for jeg er for ryggen travlt. Jeg er pisken for ryggen afsindigt travlt. Med hvad? Der er ikke noget særligt, men vi må absolut ses i morgen. Nej, det går ikke, der skal til karate, men i overmorgen. Ja, det kan ikke vente længere til i overmorgen på den anden side. Jeg kender den jo dårligt nok. Nej, måske skulle jeg hellere nøjes med at gemme dem i erindring, som de står der fortabt, ensomt længselsfulde. Jeg skal aldrig glemme dem. Deres navn vil for evigt være ristet ind i mit hjerte her,
Og hvad nu hed? Hvis man er født mellem den 22. juni og den 22. juli, er man krebs. Krebsen er tit vanskelig at trænge ind til, men lykkes det, er der ingen grænser for deres hjælpsomhed. De elsker at nusse rundt i køkkenet. De har et enormt kontaktbehov og er vanskelige at slippe af med. Men ellers så interesserer de sig kun for fortiden. Hallo? Nogen hjemme? Der har vi åbenbart vores krebs. Er der nogen? Ja, kom bare ind. Så går jeg igen. Nej, kom nu. Kom nu, der er ikke noget at være bange for. Hvem er de? Ja. Kender de mig ikke? Har set dem i fjernsynet? Det er muligt. For 10 år siden? Det er mere sandsynligt. Så kender jeg dem ikke. Hvorfor ikke? Jeg har ikke fjernsyn. Hvorfor står de og kigger efter døren? Jeg er nervøs. Det er der ingen grund til. Bare lad som om, at de var hjemme. Nå, så gør jeg det. Hvor er køkkenet? Jeg har ikke noget køkken her. Nå, har de en varmeplade? Nå, men det gør heller ikke noget, for jeg har selv en med. Skal jeg ikke lave en portion hønsekødsuppe? Nej, tak. Skildpadde? Nej, tak. Forloren skildpadde? Nej, tak. Asparsuppe? Nej. Forloren asparsuppe? Hør nu her, jeg er ikke sulten. Det eneste, jeg ville spørge om, det var, er det rigtigt, at de interesserer dem mad for de gamle dage? Nej, slet ikke. Jamen nej, nu de taler om det. Jamen det her, det minder mig om min gamle skole. Der var lærerens kateter, og der var den sorte tavle, og der sad min skolekammerat, der hed Else, og bag hende sad en pige og en tøs. Ja, tak. Og vi lærte at læse og skrive, og læse og fysik. Ja, tak. Og vi lærte også at lave hønsekødsuppe. Skal jeg ikke lave lidt hønsekødsuppe? Nej, tak. Jeg kan mærke, at de er en rigtig krebs. Er der noget vejen med det? Ikke spor. De skal bare passe på. Krebsene har det tit med at være påtrængende, lidt vanskelige at komme af med, hvis de forstår. Nej, slet ikke. Det er ikke nej, slet ikke. Det er helt forkert. Er du sikker på, at de ikke vil have en lidt forloren har? Ja, jeg er helt sikker. Stegt som and? Tak for i dag. Det har været interessant. Selv tak. Og farvel. Farvel. Vi skal nu videre med forestillingen. Jamen, det gør der ikke noget. Det ville være godt, hvis de ville trække dem tilbage. Nej, jeg vil hellere blive her. Det går ikke. Vi skal bruge scenen. Det generer mig altså slet. Jeg bliver nødt til at anmode dem om at gå. Godt. Så går jeg. Hvis de lover at ringe til mig. Jeg skal nok ringe. Hvad nummer har jeg? Ved jeg ikke, men det står vel i telefonbogen. Nej, det står ikke i telefonbogen, for jeg har ikke telefon. Så er det jo håbløst. Ja, men man kan ringe til ismejeriet. Så gør jeg det. Ja, det nytter ikke, for jeg er flyttet. Hør nu. Og så må jeg jo nok hellere blive her. Frøken regissør, vil de bringe den dame ud? Nå, okay, jeg går. Det var besværligt. Hvad med gule ærter? Er man født mellem den 23. november og den 21. december, er man skytte. Skytten er ærlig, siger altid sin mening uden omsvøb. Skytten er også vendeløs. Skytten er brutal, nærmest rå, elsker at rejse, stærkt tilskyndet af alle i nærheden. Må vi bede skytten om at komme ind? Tak. Er det dem, der interviewer? Ja, det er mig. Kors, hvor er de fed. Hvad behar? Fed. De kender ordet fed. Ja, jeg kender ordet. Godt. Men jeg synes nu ikke, at jeg er fed. Jeg vejer der ikke mere end... En middelstor elefant. Ej, nu har jeg aldrig... Nu fornærmede jeg dem, ikke også? Jeg burde selvfølgelig have vidst, at de var sårbare med hensyn til deres fedme. Nå ja. Fede mennesker er altid sårbare. Lad os springe derover. Sådan er jeg altså bare. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg siger rent ud, hvad jeg synes. Ok. Og jeg synes, de er fede. Nu gjorde jeg det igen, ikke? Jeg fornærmede dem. Jeg ved i grunden slet ikke, hvorfor jeg siger sådan noget. Ved nærmere eftersyn, så må jeg sige, at de er i grunden en ganske nydelig mand. Mange tak. Det
Det pæneste, de har sagt i dag. De ville være endnu pænere, hvis de ikke var ved at blive skaldet. Jeg er ikke ved at blive skaldet. Der var den igen. Nå ja. Jeg kan jo selvfølgelig være ligeglad med, om de er ved at blive pilleplukkende skaldet som en ballon. Ud! Hvad siger de? Jeg siger Ud! Er det en måde at behandle en ærlig, venneløs skytte på? Jeg har fundet ud af, at det er rigtigt nok. Skytter er rå og brutale. Siger du sluder? Ved I, hvem der elsker mig? Børn og dyr. Ja, de forstår mig. Jeg elsker børn, og jeg elsker dyr. Og de elsker mig. Jeg tvivler stærkt på det. Jeg kan bevise det. Kom så, Dasse. Kom så, da. Kom så. Ved du hvad, jeg vil sætte pris på, at deres hund bliver udenfor. Kom så. Trofast indtil far. Kom så. Jeg siger, lad deres hund blive udenfor. Min hund? Jeg har ingen hund. Det er min søn. Ud!